Du kender måske situationen, at dig og konen har været lidt for ivrige og fået sat lidt for mange børn i verden. Markedet er domineret af ret kedelige familiebusser, som måske ikke er særlig spændende. Det har Volkswagen besluttet at gøre noget ved, og derfor er jeg ude at køre i den nye Tiguan i dag. Det vil sige, at den her Tiguan, den hedder Allspace til navn. Og det gør den, fordi det er herom, det foregår. Der er kommet 11 cm mere mellem akslerne, og bilen er blevet 21 cm længere, end den plejer at være. Det vil sige, at der er 3 sæderækker nu, og 7 sæder i alt. Så skulle der gerne være plads til de sidste hold tvillinger også. Okay, det er måske heller ikke de allermest langlede med teenager, du skal have med om bagved, fordi pladsen, den er sgu en smule trang. Men som vi ved, så er der altid en hakker over den større søskendeflokke. Så sender vi lillebror ind på bagsædet, og der har han det faktisk rigtig fint. Men jeg har ikke tænkt mig at demonstrere, hvordan man kommer derind. Det her er en stor bil, men den er heldigvis ikke lige så stor, så du går og skraver sidespejlene på indersiden af carporten derhjemme. Så slipper du for den slags. I den her inderbil, der er der ikke sket så meget i forhold til den normale Tiguan. Men altså, interiøret, det er et fedt sted at være. Det er rigtig pænt. Det er ikke vildt prangende, men det fungerer rigtig godt på normal Volkswagen-vis. Allspace fås med flere forskellige 4-cylindrede diesel- og benzinmotorer, som starter ved 150 heste og op til 220 og 240 heste. Den kan selvfølgelig også fås både med DSG-gear og rigtig fjeldstræk, hvis det skal være. Jeg synes, det er en ret pæn bil, og den kører faktisk også rigtig godt. Priserne starter ved 390.000. Jeg giver dig min endelige dom. I næste udgave af Bilmagasinet. Vi ses.